Er Gud og Allah den samme? Nogle kristne siger Allah og Gud er det samme, men det er det ikke. Allah betyder bare Gud, men hvilken Gud drejer et sig om? Har muslimernes Gud et navn? Nej. Hvor sidder jeg, Jahve, Jehova, har muslimerne verdens frelser? Nej, de har forkastet deres profets egne ord Jesu ord om frelse gennem troen på ham. Tilbeder de i den hellige ånd, i ånd og sandhed? Nej. Er alle lige ind for Gud i islam? Nej. Muslimer må godt dræbe andre mennesker både i hævnlyst, øje for øje, tand for tand, kristne skal udryddes, og så påstår de, det er samme Gud. I islam er mænd og kvinder ikke ligestillet. I kristendommen derimod er alle mennesker, uanset nationalitet eller køn, lige over for Gud. Der er nogen, der siger, at jøderne, de kristne og muslimerne tror på den samme Gud. Men det gør vi ikke. Muslimernes alle adskiller sig fundamentalt fra den jødisk kristne Gud. Men det er desværre vidt udbredt, at folk ikke kender forskellen. Og det er folk fra alle tre religioner, der udbreder misforståelsen. På den ene side har kristendommen aldrig kaldt muslimer eller jøde for afgudstyrkere eller lignende, fordi de faktisk tror på Abrahams Gud. Allah, på arabisk er samme ord som, El, og Elohim, Gud, på hebraisk. Og mange af de ting, kristne vil sige om Gud, vil muslimer også sige om Gud, at han er evig, barmhjertig, almægtig, at han har skabt universet og mennesket osv. Derfor regner islam også jøde og kristne for at være bogens folk. Da er det meget underligt, at muslimerne er nogle af de største kristendom forfølger, de vil helst dræbe alle kristne, hvis det var samme Gud havde de ikke forfulgt kristne. Muslimerne påstår Abrahams Gud kun er deres Gud det på trods at de siger det er samme Gud. Gud er ifølge kristendommen ikke blot Abrahams Gud, himlens og jordens skaber. Han er ikke blot Jesu Kristi fader, han er Kristus selv. Vi tror på den træne Gud. Og det vil sige, at Jesus ikke blot er Guds søn. Allerede det er helt uacceptabelt for muslimen. Jesus er selv Gud. Og det vil sige at Gud ikke har blot skabt mennesket, han er blevet menneske. Dette er ikke blot en detalje i det kristne billede af Gud, det er selve kernen i hans åbenbaring for os. Men netop dette kalder islam for Guds bespottelse. Så når vi spørger om muslimer og kristne har samme Gud, er svaret helt klart nej. I kristendommen derimod er alle mennesker uanset nationalitet eller køn lige over for Gud. Måske har nogle muslimer, der påstår det er den samme Gud ikke selv læst Koranen og tror derfor, at alle ligner den kristne Gud, men på et tidspunkt vil de nok få læst Torah 4 i Koranen og der se, at mænd står over kvinder, at mænd må slå deres koner, og at kvinder ikke har samme værdi som mænd. Så hvis man fastholder dogmet om, at Koranen er Allahs uforfalskede ord, så er manges udtalelser om at, for min Gud er vi alle lige, simpelthen ikke rigtigt. Muslimer tilbeder ikke Kristus, de hader kirker og steder kristne mødes hvorfor hvis det nu var samme ånd og Gud hvilket det helt klart ikke er. Uanset hvordan man udtrykker sig, og hvad man mener med det, så må det stå klart, at Kristus udtrykkeligt siger om sig selv, at ingen kommer til faren uden ved ham, Johannes evangeliet 14,6. Så selvom man godt kan sige, at de tror på Gud, så er det ikke en frelsende tro. Lidt ligesom de ikke-kristne jøde, der nok troede på Gud, men alligevel ikke genkendte Jesus som deres messias, og derfor alligevel ikke havde Gud til fader. Desværre. Allah og den kristne Gud er nemlig meget, meget forskellige. Jesu er verdens frelser, ikke Allah. Amen.